Walt Disney, Donald Duck. Donalds vaccination. Nå, spiller på guitar. Sejler i kano, der er lavet af gummi. Og nej, det er ikke en kondom. Og jeg skal snart vaccineres og knippe en hel masse dyr. La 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 la. Og jeg er restuderet. What the fuck? Vand. Jeg hader vand. Nu er min guitar helt våd. Fuck dig, jeg hader dig. What the fuck? Hvad fanden er det? En dildo? Nej, det er en fisk! Jeg vil voldtage den. Nå, den slår væk. Jeg spiller på guitar, og nu sejler ud over et vandfald. Og det er Niagara Falls i Canada. Jeg falder ned. Nå, der var ikke så langt. Jeg hader det her. Nu ligner jeg en skildpadde. Hvorfor sidder mine ben også helt dernede? Grim skov. Jeg hader skove. Men der er jo en masse dyr, man kan knippe. Men heldigvis er der en dildo foran min kano, som man kan udløse alt sexlegetøj med. Jeg har masser af sexlegetøj til alt. Jeg elsker det. Og her er mit sextelt, hvor jeg boller dyr. Jeg elsker at voldtage små dyr. Hui! Camp voldtægt. Nå. Jeg har hellere set den her vaccinationsstol. Bollemodel. E til Z. Jeg troede det hed A til Z. Jeg skal lige bolle den. Eller folde den ud. Nej, det var jo ikke meningen. Nej. Det er jo mig, der skal voldtage de små dyr. Jeg fængsler, jeg er for retarderet til at komme ud. Fuck det. Jeg hader det. Så. Det er sådan, den virker. Lige numsen. Nej. Nu ligner han en indianer, mand. En hammer, som er et siv. Fuck, der er dybt. Hvorfor går jeg ikke op? Sådan. Jeg er sur. Skal godt nok dræbe den bollestol. Fuck, jeg dræber dig, din fucking stol. Jeg skal hen og voldtage ham. Jeg vil ikke voldtage til nogle små dyr. Så virker den. Nu venter jeg bare på, at der kommer nogle små dyr, som jeg kan voldtage. Venter jeg bare her. Lad os gå hen og voldtage ham. Han ser rigtig lækker ud. Skal vi voldtage ham nu? Hold op. Vi undersøger det først. Sådan der. Okay, stand. Jeg vil også voldtage ham. Må jeg voldtage ham? Sexlegetøj. Lad os dele det. Der kan vi have gruppe 6. Hvad er det? Lyserød sperm. What the fuck? Nej, det er jo ikke meningen. Gruppe 6. Ind i græskarret. Gruppe 6. Spank. Vi venter til senere. Vi tager sådan et sexlegetøj. Se, her er en grøn dildo med hår på. Den kilder ham. Den der prøve plejer at være i min røv. Hvor drøm. Jeg var dejlig at få den her
ananas op i røven. Ej. Nej, nu ligger jeg over fanget igen. De er sikkert ud og voldtager mig. Nej, fuck, nej. Ikke bananen. Jeg vil ikke have den i munden. Fuck. Fuck, den der lille ting skal sutte min pik. Jeg tager ham, så jeg får lov til at smage på mit andet sperm. Han løber med mit sexlegetøj. Han skal sutte min pik. Fuck, jeg dræber ham. Jeg kan lugte sperm. Andet sperm. Sexlegetøj. Det ser rigtig lækkert ud. Dumme paraply. Fuck, kom nu af. Fuck, jeg hader dig. Du skal ligge der. Finder en, jeg kan voldtage. De tager alt mit sexlegetøj. Nu skal de få. Fuck dig. Han suttede lige min pik. Det var så dejligt. Sut min pik igen. Det var dejligt. What the fuck? Hvorfor? Hvad? Hvad er det? Spidstænder. Det er ikke dejligt. Men det er en dejlig blød tunge. Men der er også god plads til den herinde. Men nej. Sperm. Jeg knipper dig. Fuck satan i helvede. Hvor fanden han blev af nu af? Lidt fred og ro endelig. Hvad er det? Hans hårde røv. Den skal jeg da ikke knippe. Nogen til sex. Knip mig. Fandme knippe sig nogen bjørn. Nej. Op ad træet. Fandme knippe sig en bjørn. Ja, jeg gjorde hun af. Bjørnerne ned med mig på sin pik. Jeg knipper det her træ. Op ad en usynlig stang. Så. Nej. Crash, boom. Løb. Camp voldtægt. Sejler væk i min gummikano. Op ad vandfaldet. TN